Lørdagsfilmen blev præsenteret af Kanal Digital. Det ene livsfarlige rekordforsøg afløser det andet, når vi om lidt viser verdens vildeste vågehalse. På TV Danmark kan du hver uge vinde masser af Bounty-chokolade og være med i lodtrækningen om hovedpræmien i Bounty-quizzen, en rejse for to til Mauritius med Livingstone Safari og Air Mauritius. For at deltage skal du ringe på 90 50 19 99 og svare på ugens spørgsmål. Hvem spiller hovedrollen i Strømer på stregen? Tast 1 for Harrison Ford, 2 for Tom Cruise eller 3 for Clint Eastwood. Mandagsfilmen Strømer på stregen nydes sammen med Bounty mandag aften kl. 20. Mariannes datter har lige ringet hjem fra skolen og lagt en besked til sin mor. Og fordi Marianne har duet, får hun også beskeden på sin mobiltelefon, så hun kan aflytte den overalt. Flere end 200.000 danskere har kombineret deres hjemmetelefon og deres mobiltelefon i en duetløsning, som de oven i købet sparer penge på. Og i øjeblikket har vi ekstra stærke mobiltelefontilbud. Så ring til Tele Danmark nu og hør mere. Dad, have you heard? What? Oh, it's those crazy Scandinavians again. Now they're offering car washes at huge discounts. Discounts? Yeah. I hate that. I know. Darn Scandinavians. Nothing but bullfighters and flamingo dancers. I wouldn't worry too much. Køb et 500 kroners værdikort til bilvask hos Statoil for kun 400 kroner. Magnum Ego. Gnæsende amaretti og mandelstykker. Skovbærsuppe i midten. Tyk Magnum chokolade. Magnum Ego. Hvis man absolut skal vælge. Lige nu har du tre ekstra stærke grunde til at få duet for Tele Danmark. Vælg mellem tre af de mest populære telefoner for kun 699 kroner. Tilbuddet gælder kun til og med den 26. juni, så skynd dig ned til en af Tele Danmarks forhandlere. Fanta. Officiel sponsor for DM i beachvolley. Share the fun wherever. Jones. Fede vokalharmonier og soul i særklasse. Lige nu råhitter Jones med Sleeping. Jones. Where it's at. International lyd og et brag af en CD. Alle har forskellige måder at spise cornflakes på. Det synes jeg er lidt sjovt. Alle har deres lille cornflakes-ritual. Cornflakes er sprødt. De der sprøde majsflager. De indbyder til, at man skal knaste dem. Jeg spiser dem også som chips nogle gange. Morgenmad er ikke morgenmad uden Kellogg's Cornflakes. Åh, alle de fedtede madrester, der sidder fast. Sikke et arbejde. Hjælpen er på vej. Nu kommer det nye Vel Pots & Pans. Den løsner let fedtede madrester, der har sat sig fast. Alt er skinnende rent, og dine hænder er stadig helt bløde. Ny Vel Pots & Pans løsner fedt og snavs på hele opvasken. Clear Up Strip fra Nivea Visage Cao Biore. På kun 10 minutter dybderenser Clear Up Strip dine porer ved at trække både urenheder og hudorme med ud. Og det ses tydeligt.
Clear Up Strip fås nu også til hage og pande. Mandag kl. 8 starter Malins mega store udsalg med ekstra stærke mandagskup. Få for eksempel et 28-tommer stereo-tv til kun 2.999, eller en forrygende billig PC med 350 MHz processor til kun 5.999 hos Malin. Høje eller lave? Blomstret eller stribet? Våget eller sødt? Det er skønt at kunne vælge selv, som med truseindlæg fra All Days. Det eneste truseindlæg, som fås i large, normal og nu også i small. Tre størrelser. Vælg din for en ren og behagelig følelse. Så du kan føle dig godt tilpas, hvem du end er. All Days. Nu i 1, 2, 3 størrelser. Det behagelige valg. Hver gang du drikker en Coca-Cola eller Coca-Cola Light, kan du straks se, om du har vundet en af de mange spændende her og nu præmier. Eller find et Big Chance-mærke og deltag i lodtrækningen om The Big VIP Roadtrip til Australien med to venner. Kig under kapslen. Se straks, om du har vundet. She said, I can do anything. She will end up smiling anyway. Anything. Finesse, en ny plejende serie til dit hår. Få saft med den samme gode smag fra den gamle fabrik. Lej hos Lisi, så får du ingen regning for reparationer. Lisi, lej helt enkelt. Tonight on Daredevils Live, shattering the records. Gear up for the most explosive night of entertainment and television history.